Hvis man er en gymnasieelev, som overvejer at studere datalogi, så synes jeg, at hvis man for eksempel går rigtig meget op i matematik og synes, det er rigtig spændende, så er det en mulighed, at datalogi er et oplagt valg. Og så selvom man ikke har prøvet måske at programmere før og knap nok ved, hvad det er, bare har hørt lidt om det, så kan det godt være, at det stadigvæk er noget, man vil synes er rigtig sjovt. Og det gør ikke noget, at man ikke har prøvet det på forhånd, fordi man starter helt fra scratch på studiet. Så hvis man tror, at det kunne være noget for en, så synes jeg, så skal man bare prøve det, fordi det er helt klart en mulighed.